Vi indledte dette projekt med en brainstorm ud for givet emne, skolens studiemiljø. Vi kom ind på problemstillinger som skolens lokaler i forhold til inventar, kaffemaskiner på de forskellige etager, toiletforhold osv. Vi endte ud med at gå dybt med emnet skemaplanlægning og udarbejdede herfra en problemformulering. Hvordan oplever VIA Design-studerende, at deres skema er tilrettelagt i forhold til opgaver, projekter, gruppearbejde, de studerendes studiejob, fritid med videre? Længden af vores studie på knap 1,5 år betyder, at vi har mange fag, projekter og praktikophold at skulle igennem på relativt kort tid. I denne tid har vi indtil videre haft perioder, hvor der ikke har været skemalagte timer, hvor andre perioder har været fyldt op med undervisning, opgaver, praktikansøgninger osv. på samme tid. Projektet blev sat i gang med et fokusgruppeinterview. Fokusgruppen bestod af 5-6 elever fra VIA Design. Under dette interview havde vi en person, som stillede spørgsmålene, samt yderligere 2 personer, som stod til rådighed med uddybende spørgsmål, såfremt dette blev relevant. Derudover fungerede de også som observatører på interviewet. Generelt blev interviewet fuldt slavisk, men nogle gange blev det lidt af sporet på grund af, at debatten gik ind på andre emner, end problemstillingen havde lagt op til. Men alle spørgsmål blev i sidste ende besvaret, hvilket bekræftede os i, at vores problemstilling var relevant. Selve interviewet gav os også et klart billede af vigtigheden i, at ens spørgsmål er skarpt formuleret, så der ikke dannes tvivl hos de adspurgte. Når man opstiller en hypotese og en forventning for de opstillede problem, kan der komme udsving og være flere sider af samme sag. Derfor er det vigtigt at spørge de forskellige indblanding for at få dækket emnet. Vi var så heldige at få en yderligere kommentar fra vores underviser, Kim Ruggaard. Kim udtaler blandt andet til vores problemstilling, at han som underviser ikke har den store indflydelse på, hvordan skemaet bliver tilrettelagt. Han vil dog ønske, at planlægningen af timer og fag lå mere i forlængelse af hinanden, da dette ville skabe en bedre dynamik i undervisningen. Det er en kæmpe organisation, så det tager tid, når man er en del af en større enhed som Campus C. Når undervisning f.eks. skal planlægges, kan det være svært i forhold til at booke lokaler og auditorier, da man også skal tage hensyn til de andre uddannelser på VIA. Kim er dog ikke i tvivl om, at det bliver bedre med tiden. Vi valgte at foretage en spørgeskemaundersøgelse for at nå bredere ud på VIA Design og se om andre uddannelser også har denne problemstilling. Vi sendte dette til samtlige klasser på VIA Design. Resultatet af vores undersøgelse viste, at størstedelen af respondenterne er kvinder i aldersgruppen 24-29 år. De studerende havde i gennemsnit 3 skemalagte dage om ugen. De fleste oplevede, at deres skema var tilrettelagt, så det fungerede mindre godt eller decideret dårligt i forhold til afleveringer, studiejob m.v. 67% mente, at deres undervisningstimer kunne være lagt bedre. Over 84% af de adspurgte studerende oplever, at deres skemalagte dage er spredt ud over hele ugen, og 54% svarede, at dette i nogen eller i højere grad har indvirkning på deres fremmøde til de skemalagte undervisningsdage. Da vores opgave omhandler skemaplanlægning, har vi valgt at observere andre skemaer fra andre BA-studier, heriblandt digital design, KEA og ergoterapeut. Vores formål er at sammenligne det med vores eget skema på VIA Design med henblik på at få inspiration af, hvordan de strukturerer deres skemaplanlægning på andre studier. Vores observationsstudie viste, at der var overvejende tilfredshed blandt respondenterne. Sammenlignet med vores eget skema på CMS har de andre studier faste og fleksible undervisningsdage, hvor vi har et mere vekslende skema. Der bliver afsat undervisningsdage, hvor eleverne har mulighed for at gå i dybden med deres opgaver, hvilket respondenterne synes fungerer godt, da det hjælper dem med at strukturere deres tid. På VIA Design og Business kan de med fordel finde inspiration hos andre uddannelser til at planlægge skemaet bedre. Det vil være motiverende for os som studerende at vide, at man har faste undervisningsdage 3-4 gange om ugen frem for 1 gang ugenligt. I det personlige interview valgte vi at benytte os af det standardiserede interview, som er en kvantitativ teknik.
Vores spørgsmål kom i en bestemt rækkefølge, som vi på forhånd havde fastlagt. Vi interviewede folk ansigt til ansigt og skrev svarene ned imens, hvor vi benyttede os af den udarbejdede interviewguide. Interviewet foregik på Campus C. Den viden, vi ville opnå med vores interviewguide, var at få bekræftet vores svar fra spørgeskemaet uden de fastlagte svarmuligheder. Vi ville derfor gerne have mere dybdegående svar og få et indblik i deres personlige holdninger, og dermed få bekræftet, at andre på uddannelsen også ser dette som en problemstilling. Vi fik forbedret og reflekteret over problemstillingen og spørgsmålene, da vi udarbejdede vores interviewguide. Vi gik tilbage og fik inspiration fra spørgeskemaet og observationsstudiet og valgte de spørgsmål ud, vi synes var relevante at få uddybet. Det gav en god dynamik at få fordelt rollerne ud mellem os, så man hver især fokuserede på det enkelte felt. Det havde været svært at få gjort det så grundigt, hvis vi kun havde været én interviewer. Vi kan ud på vores undersøgelser konkludere, at de forskellige metoder har givet os varierende svar. Da fokusgruppeinterviewet gav os positive tilbagemeldinger, da de var enige i vores problemstilling, bekræftede det os i vores hypotese. Efterfølgende gik vi i gang med vores andre undersøgelser og observationer. Heraf fandt vi ud af, at der var tendens til, at man i spørgeskemaundersøgelser gemmer sig bag svarmulighederne. Hvorimod ved det personlige interview oplevede vi, at respondenterne svarede mere ærligt om sine beretninger, idet man kunne gå mere i dybden med deres egne erfaringer. Overordnet set har vores spørgeundersøgelses interviews samt observationer givet os belæg for, at via design og business med fordel kan forbedre deres tilrettelæggelse af skemaer.